Vi har fået den nye hasse. Arrangér. Ja, ja. Det er godt. Den er helt vildt, at jeg skal samle på dem der. Jeg synes Rasmus. Yeah.
Man fik lønnen udbetalt i mønter. Små mønter. Og en snapskin kostede 2 øre. Dengang man kørte hestevogn uden at synes, det gik for langsomt. Dengang man havde tid til at bage, strikke, hælde, sylte, lave legetøj til børnene. Og tid til at skrive dejlige billeder. Det er som blev hængende i øret, og som man kan holde ud at høre igen og igen, også nu, så mange år efter. Kort sagt, velkommen til The Good Old Days! Yeah.
forsamlet dig på denne festlige måde indledte aftenens program med et udpluk af tidens musik, altså fortidens. Det her var amerikansk band. De skal også høre engelsk og fransk musik, og naturligvis meget dansk musik. For vi har haft mange fine sangskrivere i Danmark, og har det da heldigvis endnu. Men hvor meget det er? Hvem kan huske, hvad de spillede i radioen sidste år? Eller forrige år? Nej, vel? Men Kai Norman Andersen, Åge Stentoft, Arvid Møller, Ludvig Brandstrup, Carl Fischer, deres musik, den husker vi, og den kan vi lide. Nu følger jeg her en til melodier fra populære danske kunstnere. Vi lægger for med Mogens Dom, Åge Stentoft og Tante Agathe. Hvis jeg ser om hjertet tæs, må det foregå i jas. Sådan er nu engang min gamle mere. Gamle tante Agathe, hun sværmer nemt på jas. Når tæt i svingerne mine fingre, så er hun der på plads. Spiller han så sætte med djævle trillerne i. Så siger hun fri og så frelser. Jeg har en fisker.
med sne. Gik jeg på et vinduekig, der var ting at se. Dejlig pige, 17 år, skulle i sengen gå, og sikke arm og sikke lår, og sikke lidt hen på skøn. Jeg frøs trods al mit stampen, stod jeg troligt der på vagt. Men så slukkede pigen lampen, så var det hele ødelagt. Jeg parerer til et gilde, hvor jeg traf den store dille. Det er blevet noget skille, det er næsten blevet dan. Der i nat jeg efter festen, atter hjemme mig began. Lød det fra mit øre næsten, som om gale lygten sagde. Og stjernevrimlen og det søde englekor kigger ned til mig fra himlen, mens de visker disse ord. Ganske ordret, hvad præstoren sagde, der er så meget.
Maria. Vi har samme uskyldsrene barnesind. Det er vores helt private himmerige, hvor vi ikke lukker nogen slanger ind. Vi har sammen fundet livets melodier, og vi nynner den som sidstner på en gren. Men jeg har aldrig nynnet andet end Maria, og jeg nænder ikke at nynne end en. Han har ikke nynset andre end Maria. Nej, han kunne ikke få en anden en. Jeg er dreng i Nørrehjerte, tag til det som pige. Jeg har set og hørt og lært mere her i livet. Kærlighedsøen, den kender jeg her. Inde midt i skoven på en bænk, der sidder to. Månedagen er op, ellers er alt til godt og ro. Piger siger nej, men hun vil ældre siger jo. Sådan er det jo, ja det er det jo. Borte mellem træerne, der risler nok en bæk. Pigen hun vil spejle sig i vandet og væk. Og svinden lægger sig og lurer bag en hæng. Sådan er det jo, ja det er det jo. Det gør I, og det gør jeg. Men pigen ugen frem og råber HAAA! Og svingen ved alle veje fører til Rom. Sådan er det jo, ja det er det jo. Luk jeres små uskyldige øjne, inden de kommer på glæde. Vi har jo sagt, at engle står vagt, melder vi i andet gelæd. Jeg var sko min herre og tager plads i paraden. Tak, tak. Mange tak. Så skal jeg korrekortere dem. Tak, tak. Kom så, Lot. Her er jeg med fuld musik. Jeg er Københavns trafik. Mig og så min gamle hest gør døgnet til en fest. Latte hopper som en ged, gader op på gaden ned. Hun er hele byens store kærlighed. Og karetten er så fin, at den også er lidt til grin. Vågn igen, gamle ven. Hyb lille Latte og sing salia. Bummelum, bum, bum. Træl din herrotte, dit gamle unikum. Over tusind år, men hvad gør det, når bare hjerterne de slår? Lotte, vi er fuld af gift, men vi gør sgu vores pligt. Stram dig op, røn og hop. Verden ligger der i lille, bitte, fattigt, yndigt land. Det har klaret mange skærede hjælpe, himlens store gamle mand. Han har hjulpet hver gang noget stod på spil, og mon ikke han skulle hjælpe en gang til. Vi tror at landet består endnu i masser af år, at byen også i morgen bor grøn og fejt i landets jord. Fra musicalen Mac and Me.
ingenting en roser. Med kort fra mig, tro ikke at jeg kan lide dig, nej. De tre små ord bliver ikke sagt. Mit hjerte slår i en rolig takt. Så hold dig væk, skat. Du får et knæk, skat. Forvent dig ikke, at jeg er rar. At jeg i nyden for dig står klar. For jeg er ingen drømmeprins med drømmeslot. Vent ingen roser, skønt roser klæder. At jeg er prikken, er almen kendt med romantikken, så lidt bevendt. Det går nok hurtigt op for dig, at den jeg tænker på er mig. Sådan er jeg skabskidt, så du har tabskidt. Jeg koger over, når jeg har lyst. Jeg giver kun sover og ingen trøst. Jeg giver dig ingen kærlig løgn. Du får det rødt. Vent ingen roser, skønt roser klæder dig. En af Frankrigs mest elskede entertainere. Jeg tror, man kan sige, at mange af hans samtidens kvinder drømte om at skifte ægtemanden ud med denne charmerende elegance. Og når vi her fra musicalen Chichi skal høre... Jeg tager op i det og smider... Ja, hvem andre kan det så være? En! Oui, chevalier! Når sådan en lille en jeg ser, bliver selv en gammel kriger, som mærkelig ny og ung og glad. For ved de hvad, jeg tager de piger små. Mit hjerte små flik flapper i det blå. Jeg tager de piger små. Jeg takker for hvert lille smil jeg så. Jeg takker hver en pige som jeg kendte. En nordisk skæbne kun de sødeste mig sendte. Jeg takker de piger små. Hver pige som har fulgt med mig en tid på livets vej. De gav mig al den man kan få. Jeg tager går de piger små. Små piger har himlen skabt. Små piger de bliver større dag for dag. Og dagligt bliver der mere at holde af. Det blik der nu er blot som vorens himmel. Får pludselig ild, og du bliver virkelig for svimmel. Små piger har himlen skabt. For alle er en gave lige mig. Hvad skulle små drenge gøre uden dem?
Men et svagt helbred og døde alt for tidligt. Lad os høre en af de smukke chansons, som vi for altid vil forbinde med Edith Piaf. Om så solen slukkes nu og her, om så jord en stund og gangen nær, vil jeg give det hele fanden, for kun du er noget værd. Blot jeg altid har din kærlighed, dine kærtegn altid varer ved. Blot du kysser mig på panden, har hinanden. Jeg vil gerne ofre alt, hus og hjem og bad og salt, hvis du siger, at jeg skal. Jeg vil glemme min familie, ligge under for din vilje, hvis du siger, at jeg skal. Jeg forråder min forstand, mine venner og mit land, hvis du siger, at jeg skal. Det er noget, der trimmer mig. Jeg vil gøre alt for dig, hvis du siger, at jeg skal. Og den dag, du ikke gør mig øre, hvis du tages fra mig eller bøger, hvis vi rives fra Jeg vil du have en million.
østers og laks. Østers og laks, jeg siger nej taks. Rejser til Operan i Wien. Nej tak, så til frokostgrønvin. Nej tak, men så en tur til Måne med mig. Har du noget at drikke? Jeg havde en flaske i går. Den har jeg tabt. Åh, hvad? Man skal jo ikke græde over spildt mælk, vel? Jeg har sgu ikke mælk. Nej, det var det vel ikke. Men der er for øvrigt ikke noget til, at du tabte med alle de huller, du har i dit tøj. Åh, ja. Indimellem bliver man med nødt til at tage hul på en nytabt tøj. Der omskrev Shaws stykke, så skal det selvfølgelig have en
rejser tilbage til Higgins. Og musicalen er naturligvis My Fair Lady. Her ligesom andre uden at kende dig. Men i aften er jeg for ankret her ved det hus på den vej, hvor du bor. Og det blomster duft, der bruser mig. Her det lærkesang i byen på en brolagt vej. Her der alen jord som et rosenflor. Nej, det er kun den vej, hvor du bor. Forrøgt, som hjertet kan banke, blot ved en særlig del. Kendt alt, du slette tanke, at jeg måske vil få min elskede at se. Folk de vender sig, det gør ikke spor. Jeg er da lige glad, hvad andre mennesker går og tror. Lad mig stå i fred her på dette sted, nær ved dig på den vej. Det var en for de fleste, men det var, det var, det var, det var, det var.
lang tid har jeg igen. Hele London er fyldt med kvinder og spiritus, og så har man kun 2 søgetimer til at nå det hele. For jeg skal giftes nu til morgen, snart ringer klokkerne for mig. Kom kære venner, fold jeres hænder og tag og følg mig lidt på vej. For jeg skal giftes nu til morgen, fremtiden ligger sort som bare. Kys, kram og kryds mig, imens I følger mig på vej. Og skulle jeg nægte at følge med, så sving den højre, bang, og slå mig ned. For jeg skal have bryllup nu til morgen, inden jeg ved det eller ej. Hiv mig og svæv mig, og spark mig og tæv mig, jeg gør hvad fanden I vil, når blot I lover mig. Thank you.
faktisk bare. Vi er jo blevet noget forventet med tid. Men én ting, der var med til at gøre disse udsendelser så underholdende, det var det festlige publikum. Der var omtrent lige så festligt som det, vi har her i aften. Velkommen til Sunde på afdelingen, der ligger på bordet. Hammer på halvor i stadion sol. Ønsker du en rejse til Rom og Tirol? Lige hold, hvor du i verden tager hen. Længes du hurtigt til Nyborg igen. Her i byen er der et smukt gamle sted. Hvor du kan tage ind og tage kæresten med. Her i byen dyr, hvor vi ren og stabil. Sammen vi synger en pænt melodi. Kom, kom, kom og lad vennerne kun gå med tomstå igen. Kom, kom, kom med lad vennerne kun gå med stemmer min ven. Store blomster i den danske talentbuket. Ikke en rose, ikke en tulipan, men en marguerite. Ofte er det kun en ganske lille ting. Ingen lækker mærke til, der sætter alt i sving. Et tilfældigt ekko, alle sammen. Vi så thank you.
Til lille søster sagde min mor, du er ikke bange.
Jeg hører, du sælger din hund. Ja. Hvad koster den? 1000 kroner. Ah, 1000 kroner. Mm-hmm. Nu er vi jo gode venner, ikke? Mm. Kan jeg nøjes med det halve? Jeg sætter dig aldrig halve hunde. For gange nat, hvor sultne kat, den kunne ikke blunde. Og det var des for mest, at den havde røde hunde. Nødak, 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 den havde røde hunde. Nå, hvordan er du så frisk med din nye lejlighed? Jo. Den smelter meget god. Den er bare sådan lidt fugtig. I går der var der to ål i musfælden. Mm. Hver gang at det bliver hen af jul, så fryser det i skåne. I sne står urene, husk i skjul, og der bliver fisk i stønne. Barnene er ellers her kommet til lægen. Ja, men jeg hører på alt dit sygdom mere. Kom her. Se på et par alligatorsko. Jeg tror, at det var noget med din sygdom, jeg skulle høre lidt om. Min sygdom? Ja. Okay, ja, det er lidt pinligt, det er lidt pinligt. Jeg drømmer hver evig eneste nat. Hver evig eneste nat. Jeg jagter en flok lette påklædte piger på en strandbred. Nu vil du hen til Dovdøj for at få noget, der kan få drømmene til at forsvinde. Nej! Jeg vil hellere have noget, der får pigerne til at løbe langsommere. En sømandsbrud har bølgen kær, hun elsker søens larmen. Og den som det er grudigt vejr, så bølger hun med varmen. Nødjak, nødjak, nak, nak, nak. Nødjak, nødjak, nak, nak, nak. Nødjak, nødjak, nak, nak, nak. Så bølger hun med varmen. Jeg skal faktisk ud og se mig på alligatorsko. Nå. Hvilken størrelse bruger din alligator? To drosler ser på bløde kvist, hvor dukkens perler blinker. En jæger kom og skød dem ned, og så blev de til finger. Og så blev de til finger. Ej, min kunde blev godt nok sort, at jeg kom fuld hjem i grønnen nat. Hvordan opdagede hun det der? Jeg havde fået mig vaft i panden, men har sat plasteret på spejlet. Ah, de er forkert med snaps og sus. De lærer det vi i skolen. Vi holder os fra spiritus og nøjs med alkoholen. Mulak, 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 mulak. Har du lagt mærke til akustikken? Jeg kan ikke lukke nu. Hver gang jeg spiller 66, har det mig overrasket, at kornene bliver mere beskidt, jo mere de bliver vasket. Nødak, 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 mere de bliver vasket. Skal vi tage den? Ej, jo, skal vi tage den? Ved du, hvorfor Gud aldrig kører spirituskørsel? Nej. Det gør hans engel. Ja, Odion, den gamle butskammerant, han var kriger. Han skød med kugler og med krudt. Jeg skylder alt med piger. Bøvede brændere, bizarre burleske bundskraber, infantile indfald, intetsigende irritamenter, incipide, ideløse idiosynkrasier, morsomme, medrivende mellemspil, malplaceret magtværk, mindre begavede medvirkendes musikalske motto, måda, måda, magtværk. Næh! Nu skal vi høre en af Dansk Revys store damer.
nemlig Karen Jønsson. Hun blev ikke så gammel, kun 30 år, men nåede alligevel at give os en række uforglemmelige sange. Lyt her til Bente og Karen Jønsson. Jeg mærker risten og ro. Han har jo så meget. Han vil ikke vente. Og sæt nu han renter igen, når han kom, før jeg blev klædt op. Der bølger en yndig buket af lavendel og duftende salt. Den smyrer sig syndig som kærtegn om knæ, om bryst, hjerm, alt som dristige tanker. Og drømme jeg knap nok for at tro, han kommer og banker, når klokken er to. Tag og skynd dig og kom, du kære, for jeg savner dig sådan på ære. Alting yeah.
Vi kan alle sammen godt lide at synge hjemme. Vi er et folkeferie af fællesanger. Statsministeren kan også godt lide at synge. Jeg kan også godt lide at høre ham synge. Jeg kan for øvrigt bedre lide at høre ham synge, end jeg kan lide at høre ham tale. Det kommer måske af, at man ved, at sang det er noget, der hører. Nå, som sagt, så er det en fællesang. Og jeg vil gerne bede jer alle sammen om ikke at synge med. I kan ikke melodien, og så vil det bare blive irriterende på mig. Første vers. Tak til bakken ud en snip fra byens hule. Man får lutret sindet der bag høl og hyl. Mange glade pap får pippet fra små fugle. Svært mane mindet frem om fjerne dyb. Ømte blik hun sender ham, men disse blikke. Helst han vil, vi kender ham, kun se i løn. Denne viv han ejer, ville han nok ikke. Bytte med en bajer, det er nok så skøn. Se, det er jo et dejligt vers, ikke? Det falder en smule langt ud, men dejligt, det er det. Men jeg synes nu nok, i tider som vore, hvor det gælder om at forkorte arbejdstiden, så kan vi ikke have sådan nogle lange linjer der, vel? Men de trætter jo unødigt. Forfatteren foreslog, at vi kunne prøve at synge teksten til melodien i en kælder sort som kul. Der skal vi kun bruge første halvdel af hver linje. Se, allerede der sparer vi jo noget tid. Skal vi selv prøve det? Tag til bakken ud i en slip. Man får lutret sindet. Mange glade par får pip. Til at mande mindet. Øm dit blik, hun sender ham. Helst han ved, vi kender ham. Denne viv han ejer. Bytte med en bajer. Så gav det jo en helt anden og dybere mening, ikke? Og så gik det så dejligt hurtigt. Jeg har tit tænkt på det med at forkorte arbejdstiden. Hvis vi nu alle sammen kunne halvere vores arbejdstid, så kunne vi påtage os to jobs, så kunne vi måske leve af det, ikke? Andet vers. Hvis i græsset hviler fugle, handler møller. Med sin viver søn, og snart han kan sit lir. Deres madko er ej fyldt med kolde hylder. Men den lopper i orden og med stort gevir. Råder den i maven, livligt kronen smutter. Øjne til sin søn, ja til sin kærlighed. En gang bliver han sikkert en af flådens gutter. Hvor hun er glad, nu har barnet med. Jeg synes, det er lidt demodigt at tænke på med fuglehandleren, der ikke kan få en fjer på, fordi han har glemt at få øl med. Ja, I må undskylde, jeg siger det lige ud, men I virker underligt adspredt dernede. I prøver antageligt at synge med her i en kælderstort som kul, men den går altså ikke dengang. Det bevares, vi kan da godt prøve. Hist i græsset hviler fugl med sin liv og søn, og deres madku er ej fyldt, men den lokker hjorten, roder den i maden liv, øjne til sin søn ja til, en gang bliver han sikkert, og hvor hun er glad nu. Det går jo slet ikke, for vi kommer overhovedet ingen vegne på den måde. Forfatteren foreslog, at du prøver at synge teksten til melodien, snart er natten svunden. Der skal vi bruge anden halvdel af hver linje. Skulle vi tage og prøve det? Fugle handler møller, snart han døsigt bliver. Fyldt med kolde øller og med stort gevir. Livlig kronen smutter til sin herlighed. En af flådens gutter har hun barnet med. Se, det er jo den rigtige dejlige vilde dyrafstemning, det er sandt. Fuglehandler med gevir, og nu fuglehandler på godt, hvad hun kan, for ikke at gå i fri. Vi er nået til tredje vers. Det er kildende tid og nattetids besøge. Det er lejenhinden, vil jeg mange tro. Der går sejken med sin skat ved kildevilden. Hun er skøn og kilden til hans stærke ro. Hun er ung, og hun er bly, og han er bager. Her ved nattergadens lyd, det stille står. Dyden er en kvindes bryd, så fin og fager. Han har taget hendes hånd, og hjem de går. Se, det bryder jeg mig ikke rigtigt om. Det virker jo fuldstændig misvisende, ikke sant? En ung mand og en ung dame. En sommernat på Dyrehavsparken. De er forelsket hinanden.
De går hjem med hinanden i hånden. Ja, jeg sagde til forfatteren, han må lave det om. De må lave det om, sagde jeg. De må give hinanden et kys eller slik i hvert fald. Forfatteren foreslog, at vi prøver at synge teksten til melodien Tordenskjold, han er polis. Der skal vi bruge første halvdel af hver anden linje. Skal vi tage og prøve lidt? I gildende tid og nat, der var sjejken med sin skat. Hun er ung og hun er blyd. Dyden er en kvindes bud. Så jeg gjorde brøl over det vers med det samme, men forfatteren sagde, hun er fra Fyn. Er hun fra Fyn? Så vaklede jeg bare hurtigt, sagde hun fra Fyn. Så går det slet ikke, at de kun går hjem med hinanden i hånden. For på Fyn, der siger pigerne, natten er vores egen. Jeg ved ikke, om I ved, hvad mændene i Jylland siger til det. Det falder svært tilbage på jer selv. Forfatteren foreslog, at vi prøver at synge teksten til melodien højt fra træets grønne top. Der skal vi bruge første halvdel. Anden halvdel af hver linje. Så skulle vi få en forklaring, mener forfatteren. Jeg har ikke prøvet det selv nu, men vi kunne prøve det sammen. Skulle vi det? Skulle vi det? Ja, ja. Undskyld, jeg roder. Så får jeg også en chance for at finde. Der skal vi! Det er kvinde tid og nat. Det er leg med ilden. Ja, der går sjejken med sin skat. Hun er skøn og kilden. Hun er ung og hun er blyg. Her ved nat og galens ly. Dyden er en kvindes. Han har taget hendes. Kiss me, Kate. Anything goes. Come, come. High society, night and day. Hvad siger de så? Nå, det siger det går til gengæld vores ensemble, som her giver dem en stribe dejlige melodier. Alle med tekst og musik er Cole Porter. Vi kunne ro i den rolle, tror jeg.
været langt omkring. Fra Københavns natteliv til det parisiske, fra England til USA, fra ballader til musicals, fra solistoptræden til dusinet fuldt. Vi slutter af, som vi begyndte, med et potpourri over kendte amerikanske slager. Nu er det ikke din tid, du har forsinket dit tog.